Taviso har taget rigtig langt væk hjemmefra i dag. Vi er taget hele vejen til Holstebro i Jylland, hvor Danmarks største spejderlejr bliver afholdt. Også Ishøj spejdere har valgt at tage hertil, og dem har vi mødt. Flemming, KFUM har jo valgt at tage hele vejen til Holstebro til den her spejderlejr. Hvorfor har I valgt det? Jamen det har vi valgt for det første, fordi det er en af de største spejderlejre, og vi var selvfølgelig interesseret i at være med i de store lejre herovre, så det er derfor, vi har taget med. Men hvad er det, børnene får ud af at være sådan en uge her på den her lejr? De får nogle kæmpe oplevelser af mange mennesker samlet og et socialt samvær med alle deres kammerater, som de til daglig har til spejder nede ved hytten, hvor vi bor. Og så er der en masse udenlandske spejder, som selvfølgelig også er med til at give dem den her kæmpe oplevelse. Er der sådan noget, I kan mærke, at den her uge, børnene har sted, at dem modner dem på en anden måde, end hvis bare havde været derhjemme? Det tror jeg bestemt, det gør. For de får nogle ansvar, blandt andet, at der er patruljeleder i vores patrulje. Det er sådan nogle hold, vi har inddelt i. Og der får de noget ansvar og siger, at det er jer, der bestemmer, hvordan patruljen skal arbejde. Og vi udstikker jo bare de her, vi vil gerne have lavet det her. Og så gør de det på helt deres egen måde, og det styrer de rigtig fint. Så de får en masse ud af det, både hvad kan man sige, socialt og så også fagligt, når de går videre i skolen og sådan noget. Og vi har faktisk fået meget tilkendegivelse fra lærerne på skolen om, at det er dejligt at se, at de går til spejder, for man kan virkelig godt mærke, at de bliver sådan nogle selvstændige mennesker. Så det er det, der er det bedste ved det her, synes jeg i hvert fald, den måde, vi arbejder på. Så hvis du skal slå et slag for det at være spejder, for nogen, der måske sidder derude og tænker, at det ser meget spændende ud og så videre, hvorfor er det så godt at være spejder? Der er rigtig mange ting, der er gode ved at spejder, og det jeg vil stå rigtig, rigtig fast på, kan man sige, det er det sociale sammenhold. Der er ikke nogen, når man er til spejder, der bliver mobbet. Der er ikke nogen, der slår hinanden. Der er ikke nogen, der siger skældsord til hinanden. Vi er alle sammen samlet, og vi er alle sammen fælles om de ting, vi har at lave. Og det giver altså nogle rigtig styrkede bånd for de her unge mennesker, som kommer ned hos os. Og hos FDF, hos DDS og ISA Kommune i hvert fald. Så det er det, jeg vil sige. Det sociale, det er virkelig nummer et. Og i dag er du frivillig leder og tager ansvar i forhold til lokalsamfundet på den måde. Hvis du skulle ligesom også slå et slag for det at være frivillig leder, fordi det er der jo stor efterspørgsel på i den her tid, vi lever i. Hvad vil du så fremhæve som styrken? Styrken i at være frivillig, det er jo mange ting, ikke også? Altså jeg er jo person, der synes, at hvis jeg kan give noget til nogle børn i Ishøj, som hjælper dem i deres dagligdag og hjælper dem frem i tiden og så også, så gør jeg gerne det. Vi er jo ikke alle sammen ildsjæle, som findes, så det er jo ikke sådan bare lige, og hvad gør man ved det? Man skal have interesse for det, man skal kunne give noget tid og bruge noget tid af sin egen sommerferie og det her og sådan noget. Men jeg synes, man skal gøre det, fordi det er et virkelig vigtigt del i samfundet, at vi har frivillige ledere, fordi ellers så skulle vi betales alle sammen, og så var der jo ikke nogen. Ugen blev startet med at etablere lejren, og de unge brugte blandt andet tiden på at stille deres telte op, så de fik en dejlig base. Vi står så ude foran vores telt, og her det er vores tunneler-ting, og der sidder vi og har vores ting, og om aftenen, der er også nogen, der læser og sådan. Det. Og så hvis vi går længere ind. Her der sidder vi også og hygger, og vi har en kasse med spil her nede, hvor vi så kan spille rundt om bordet. Og det er meget hyggeligt at have sådan et stort rum, hvor vi kan være og stå op og sådan. Og så her har vi kabinerne, og der er der tre, der sover i hver, eller kan i hvert fald. Og så har vi to telte, vi har stået sammen her. Og det her, det er så pigekabinerne. Og herinde sover jeg. Her. Der ligger vi tre personer, og så om aftenen, så rejser vi vores tasker op, sådan, så vi kan være der med fødderne og det hele. Altså, det der er jo ret ved teltet her, det er jo, at der er plads til, at man kan være her. Og vi kan jo som sagt sidde her og hygge, og så har vi vores sovepladser derinde, sådan så at hvis vi har de andre patruljetelte, de firkantede orange nogen, jamen så sidder man jo oven i tingene og kan ikke rigtig være der. Og det er sikkert lige så hyggeligt, men det her det er bare sådan mere plads. Og ja, det er rart. Og så altså, man kan stå oprejst. Det synes jeg er rigtig, rigtig rart, at man ligesom kan være her. Noget af det vigtigste for en spejder er selvfølgelig udstyret, og ikke mindst spejderskjorten, som indeholder diverse udmærkelser for opnåede bedrifter. Jamen, det her det er jo min skjorte. Og jeg har en muk. Det er altid godt at have, fordi der kan man både spise og drikke. Og faktisk
sidste år, da vi var på en lejr, der brugte jeg den også til at grave jord op, fordi at, der var så meget vand, som kom ned, så vi skulle skynde os bare at grave. Så den er den også rigtig god til. Og så kan jeg ikke rigtig få den i. Og så har jeg også min spork, som jeg jo også kan bruge til alt. Ske, gaffel, kniv, det hele. Og den er også altid praktisk at have på sig. Og så hernede, så har jeg også min papir til, hvis jeg skal bruge det. Og så har jeg også lejrekort over lejren her, så jeg kan finde rundt og ikke fare vild. Jo, håndsprit. Det er altid godt til, hvis man har været på toilettet eller andre ting. Eller skal lave mad. Eller. Og så har jeg selvfølgelig min dolk. Og det, altså, man bruger den jo til alt. Skære snor over, skære kylling i stykker eller alt muligt. Men så har jeg faktisk ikke så meget andet. Og jeg har heller ikke rigtig nogen mærker, fordi jeg er næsten lige startet. Men min kusine, hun har sindssygt mange mærker her. Bare syet over det hele og på ryggen og langs kanten. Det her, det er de, dem der hernede, det er de sådan mærkerne, og så det her, det er sådan nogle ekstra lejermærker eller kursusmærker eller sådan. Hun har også rigtig meget ting og tang om på skuldrene og ja. Den er bare fyldt med ting. Og hvad skal der til, for at man gør sig fortjent til et mærke? Jamen altså, det er jo, vi laver nogle aktiviteter, eller aktiviteter. For eksempel det her op, de her op, eller er det dem? Jo, her med fødderne. Det er rimelig nemt. Der, det er så bare enten, at man går 8 km, 10 km, 30 km, og så 30 igen, ikke? Så det er sådan rimelig enkelt med at gøre. Og hernede, jeg kender ikke så mange af dem. Jo, her, det er så, at man har lært, og hvordan man skal bruge en kniv og sav og økse og sådan noget. Så man ikke bare går og svinger øksen rundt om hovedet og skader andre mennesker. Men så kan man for eksempel få et mærke for at bygge med rafter, eller bygge en gynge, eller et eller andet. Det kan man også få mærker for. Sådan stort set er, hvad man laver. Er der så allerede på nuværende tidspunkt en mærke, som du bare sådan længes efter, du en dag skal få? Jo. Kilometermærket. Rigtig langt. Jeg kunne godt tænke mig at gå 100 kilometer. Men inden der bliver tid til at gå 100 kilometer, skal Cecilia lige vise en vigtig del af spejderlejren. Okay. Her har vi så vores bålplads-agtigt. Vi har nogle tønder her, hvor vi laver bål ned i. Og så kan vi så sætte rester på og gryder på at lave mad. Og det synes jeg i hvert fald rigtig rart, at man ligesom kan stå op ligesom i den almindelige køkken, i stedet for at man skal helt ned og lave det ned på hook og sådan. Og så har vi faktisk også de her briller. Dem synes jeg er rigtig rare. Hvis det er, at det, hvis der er røgen går ind i øjnene, så har vi dem. Jamen, vandet det vil jeg bruge til enten opvaskevand. Okay, der er flere muligheder, ikke? Enten hvis vi skal lave suppe eller mad eller koge kartofler eller ris eller et eller andet. Eller opvaskevand, fordi det skal jo være varmt. Og te. Ej, vi laver også kaffe. Her, så koger vi noget vand, og så har vi sådan en trakt. Vi hælder vandet ned i og laver kaffe der. Men jeg synes, det er rigtig rart, at man bare kan bygge, hvad man har brug for. Altså, man kan også, ligesom dem, de har bygget en platform, og vi kan bygge en gynge, hvis vi har lyst til, og sådan en, okay, en hængekøj er lidt svær, men altså, det kan sagtens lade sig gøre, og det synes jeg er rigtig fedt, at vi bare kan bygge, hvad vi har brug for. Også hvis det var, at vi ville have den her høje op, kunne vi jo gøre det, ikke? Altså. Selvom spejderne arbejder med de redskaber, de har til rådighed, har man også taget højde for en voksende digitalisering af verden. Men Christian, jeg kan se, at I har solceller med på spejderlejre. Hvad bruger I dem til? Jamen, det er til at oplade telefoner og til at høre musik på vores stereoanlæg. Og ja, alt hvad vi har af GPS'er og alt elektronikudstyr, fordi ja, som det er i dag, der kører du mange gange løb over på folks mobiltelefoner, og de skal tage billeder, og det er jo typisk digitalkameraer eller almindelige telefoner, de bruger til kameraerne som kamera. Så hvor meget kraft er der egentlig på? Nu har I tre plader stående der. Hvor meget kan I egentlig oplade? Jamen, hvad er det? Vi løber ikke tør i hvert fald, for vi har meget mere, end vi kan bruge. Så vi kan sagtens lade de her 120 personers mobiltelefoner op, og hvis der kom nogen andre steder fra, så kunne vi også sagtens klare den. Altså nu har jeg jo min iPhone med, og den har allerede mistet noget strøm, så hvis du skulle sætte den til, hvad vil du så gøre nu? Jamen, så vil jeg gå herover, hvor at
Vi har en inverter stående, som kører fra det her batteri, der står hernede. Så sætter jeg den bare ind i her. Og hvis det var, at den skulle... hvis det var, det begynder at regne, så kan vi lægge ned i kassen, hvor der ligger andre telefoner til opladning nu. Så vil det stadig kunne regne, uden at der sker noget ved det. Og hvorfor? Altså, spejderlejr, tænker man måske, at det egentlig er lidt at overleve ude i naturen, uden strøm og så videre. Så hvorfor egentlig valgte, at der skulle være strøm? Jamen altså, det er noget, der kommer fra sidste års landslejr, hvor vi fik en... hvor vi fik til opgave, at vi skulle have så meget strøm som overhovedet muligt, fordi at vi netop kørte løb over mobiltelefonerne, hvor at alle fik poster, og du skulle sørge for at tjekke ind via din mobiltelefon. Så skal vi jo kunne oplade dem, og så vi er klar til at kunne melde ind på poster og løb. Så det er også for at gøre den lidt mere moderne, fordi folk tænker, at det er bare sådan nogle gammeldags ting. Så tænker vi nyt. Og prøve at gøre det mere elektronisk, så de unge mennesker synes, det også er sjovt. Altså, den er selvfølgelig ikke lige så kraftig som det, vi har derhjemme. Det, alt afhænger af, hvor kraftig inverteren er. Fordi måden, vi får strøm på, det er at trække strøm fra batteriet op i inverteren og så ud af. Så alt afhængig af, hvor kraftig inverter man tager med, jamen, så har du mere strøm med og kraftigere. Men lige i den her kasse, der har vi monteret, så der er 13 stik, så vi kan oplade 13 mobiltelefoner samtidig. Men så har vi et ekstra udgang herop, som jo så ikke bliver brugt. Men så man kan sagtens lave en kasse mere og trække ud. Med både udstyr, telt og ikke mindst mekanik på plads, var Ishøj-spejderne klar til et af ugens store højdepunkter, besøget af statsminister Helle Thorning-Schmidt. Men opvækst i Ishøj var det naturligt for Helle Thorning at besøge lejerområdet, hvor børnene fra Ishøj holder til. Altså, nu er du lige hilst på nogen fra Ishøj. Har du nogen erfaringer selv fra din tid i Ishøj med frivillige foreninger? Altså, min mor og hele min familie og mig var i spejderbevægelsen, men jeg kom blev egentlig aldrig spejder og havde nogle andre interesser, men vi har altid været optaget af sportslivet og kulturlivet i Ishøj. Min mor og far har været meget aktive i det, siden de flyttede dertil. De var nogle af de tidlige indbyggere i kommunen. Og hvorfor er det så vigtigt med frivillige foreninger? Det er meget vigtigt. Husk på, at dengang min mor og far flyttede til Ishøj, der boede der 5.000 mennesker derude. Og for at lære nogle andre at kende, for at skabe et kulturliv, så måtte man simpelthen i gang selv. Og det vil sige, at de gik i gang med spejderbevægelsen, de gik i gang med lejren, som stadig eksisterer i Ishøj, og skabte simpelthen nogle begivenheder og noget kultur om Ishøj. Og det er vigtigt, at man siger til sig selv, at man kan også selv være en del af det, at skabe kultur og frivillige foreninger, også i en by som Ishøj. Og som hele Danmarks spejderleder, har du så fået noget, du kunne bruge nu? Jeg har fået godt humør og en rigtig god stemning. Der er jo ikke nogen tvivl om, at både de allermindste, som jeg også har lige mødt nogen af, og de allerstørste, de har det rigtig hyggeligt og sjovt, når de tager på spejdertur. Og det er jo dybest set det vigtigste, at man har det hyggeligt sammen, men også lære, at man kan møde nye mennesker og have det sjovt og lave ting sammen og bygge ting sammen og organisere ting sammen. Det handler jo både om at have det sjovt og også få lidt med, som man har lært af det. Frivillighed er noget af det, som får rigtig meget opmærksomhed i det danske samfund i denne her tid. Og derfor er der også en konference på spejderlejren, hvor borgmestrene for forskellige kommuner er blevet inviteret. Og dem har vi også besøgt. Så Lisbeth Lenz, konferencen her, det handler om det forpligtende fællesskab. Hvorfor er det så vigtigt? Jamen, jeg tror, det er rigtig vigtigt at være i nogle rammer, hvor vi ved, at der er nogen, der regner med mig og tænker, det er vigtigt, at Lisbeth hun kommer, fordi så bidrager hun med dit og dat. Og så ved jeg, at det motiverer mig helt vildt, at der er nogen, der regner med mig. Og jeg bliver set og anerkendt for det, jeg gør. Uanset om det, jeg gør, er meget, meget teoretisk tungt, eller det, jeg gør, er at bage en kage og komme og køre nogle børn nogle steder hen. Det er ligegyldigt. Det at få et ansvar og have mulighed for at tage et ansvar, det tror jeg udvikler os generelt som mennesker. Det tror jeg er godt for os alle sammen. Jeg tror, noget af den ensomhed og nogle af den misnøje, der er hos nogle af vores voksne medborgere, det kunne vi i virkeligheden kurere, ikke med piller hos lægen, men det kunne vi kurere med forpligtende fællesskaber. Og det er jo især noget, som politikere også efterspørger den her tid, både på regeringsplan og lokalplan. Altså, at folk går mere ind i det frivillige arbejde. Hvorfor er det så vigtigt?
Jamen, jeg tror, som jeg startede med at sige, jeg tror, det har en rigtig stor gavnlig effekt på mig som person, at jeg har den oplevelse af at være noget og du til noget og kunne noget, der glæder andre. Sådan så jeg ikke kun lever, fordi jeg for min egen skyld, men så jeg lever også for andres skyld. At gøre andre folk glade, det er da vildt dejligt. At blive betragtet som en, der har betydning, det er da vildt dejligt. Altså, så bliver man da lige lidt større og lidt mere stolt. Og det tror jeg er rigtig godt brændstof. Så jeg tænker, at det Ishøj Kommune sidder og diskuterer nu, det er, hvordan vi kommer videre i der, hvor vi allerede har masser af ting i gang. Men alle de kommuner, der er her, som har afskaffet Folkeoplysningsudvalget i 2008, sidder måske og finder ud af ikke at lave et folkeoplysningsudvalg, men finder ud af, hvordan får vi en formaliseret dialog mellem politikere og frivillige, når nu vi ikke har nogen formaliserede organer. Og det tror jeg har en rigtig stor nytteværdi på landsplanen. Der er tidligere lavet en undersøgelse om, at folk, der har været spejder tidligere, altså blandt erhvervsledere, de faktisk har været spejder tidligere. Altså hvad er det, man får med sig som spejder, som gør, at man kan gå ind og blive leder senere hen? Jeg tror, det man får med sig som spejder, det er, at man organiserer nogle ting ud af ingenting. Og tit også lidt i kaos. Vi ved ikke, om det bliver regn eller blæst eller noget, men vi skal afsted med de her unger. Vi skal afsted, uden det koster for meget. Og vi skal have det rigtig sjovt, og vi skal lære rigtig meget. Så et organisatorisk talent, hvis man har en lille smule af det, så tror jeg, man får det udbygget rigtig fint. Og så tror jeg, at den selvværd og den selvtillid, man får ved i den der anerkendelse, den der gensidige anerkendelse, den gør jo, at du tænker, at når så du er til noget, så må jeg heller nok se at komme lidt videre og udfordre mig selv endnu mere og endnu mere og endnu mere. Efter foredraget og det efterfølgende gruppearbejde var det tid til forplejning af de mange gæster. Og i den forbindelse var der royalt besøg, da prinsesse Benedikte kiggede forbi. Hun fik sig en snak med masser af de spejdere, borgmestre og frivillige personer, som var på besøg i lejren. Mens prinsesse Benedikte går ind i teltet og hilser på folk, så er det blevet tid til, at TV Ishøj skal afslutte reportagen her fra spejderlejren 2012 i Holstebro. Men for Ishøj spejdere, så er der jo en lang uge tilbage, hvor der skal være masser af aktiviteter og sjov og ballade.